I Restinok-projektet der undersøger vi, om en lille smule sund jord fra naturområder kan hjælpe med at lave marker om til natur igen. Så jord er meget mere levende, end man skal tro. Jord er fuld af svampe, bakterier og dyr, som har processer og er en evig kamp for overlevelse. Jorden er ikke bare et medie for det, der foregår oven på jorden. I Danmark der har vi manipuleret jorden i årtusinder. I landbruget der har vi drænet, så vi har fjernet vandet. Vi har gødet, så vi har tilføjet næring. Vi har været ude og pløje, vi har harvet, og vi har sprøjtet med pesticider. Så jordens mikrosamfund er fuldstændig forandret. Det vi gør i Restinok-projektet, er at vi henter jord fra naturområder i god tilstand, graver nogle små pletter op, transporterer det, og så spreder vi et tyndt lag ud over markerne. Formålet med projektet er at finde ud af, hvad vi aktivt kan gøre for at genoprette naturen, ikke kun over jorden, men også under jorden på gamle marker.